er jo, kære superseere, som I jo er. Det her, det er Jegens Corner. Det er jo programmet, hvor jeg har besøg af sangere, skuespillere eller andre kendisser. Eller måske upcoming. Men altså, i dag har jeg da besøg af en vaskeægte kendis. Og hvem det er, ja, det kan du se på skærmen her. Hvor går man hen og siger farvel? Hvor kærligheden bliver slået ihjel? Hvor kan man mindes det som var? Og som man ikke mere har? Det er jo selveste Chris Hart, så velkommen til dig, Chris. Tak skal du have. Du har jo også været på besøg hos mig for... Hvor lang tid er det siden efterhånden? Er det et års tid siden? Er det et års tid siden? Ja, jeg tror, ja, det ja, ja, ja. Siden den går jo, simpelthen, kan man sige. Simpelthen. Men altså, Chris, der er jo sket noget siden sidst jo. Og det er jo simpelthen, at du er begyndt at arbejde lidt sammen med sangerinden Elisabeth Schöneberg. Det er nemlig rigtigt. De har udgivet en EP sammen, ikke? Jo. Ja. Og det er jo en idé, som Elisabeth havde fået, at vi skulle lave noget sammen. Og ja. Vi er jo begge to alene, når vi står på en scene. Ja. Men det synes jeg var en god idé. Ja, og, altså ringer hun bare til dig og sagde, Chris, jeg har fået en sjov idé. Altså nu er det jo sådan, Jarin, Elisabeth og jeg har jo kendt hinanden i rigtig mange år. Ja, hvor mange år? Ah, det tør jeg ikke at sige. Nå, men okay. Det er i hvert fald nogle år. Ja. Og så har vi også besøgt hinanden, vi har også været ude og optræde sammen forskellige steder, og så havde Elisabeth åbenbart fået den idé, at vi skulle lave noget sammen. Ja. Og det er jo fint, det er jo dejligt, fordi selvom man står alene og synger alene, så er det også spændende at lave noget med nogle andre. Og så har vi været i studie, og det synes jeg er blevet et rigtig godt resultat. Ja, der er fire numre på den her EP, ja, ikke? Ja. Hvad er det for noget musik? Altså, kan du prøve at beskrive lidt? Altså, det er jo kendte dansk topnumre, som er lavet af andre. Ja. Men det er jo sådan, vi prøver jo ikke på at lave det, som andre gør det. Vi gør det, som Elisabeth og Chris gør det. Ja. Så selvom det er nogen folk kender, så er det, som vi gør det. Og vi prøver heller ikke på at efterligne. Det skal man heller ikke. Nej, så går man galt i byen. Ja, det er det. Det er det. Men hvordan har det så været at lige pludselig stå på scenen? Nu har I så ikke været ude og optræde decideret sammen nu. I har lavet nogle tv-shows jo. Vi har ikke været ude til for eksempel en privat fest. Nej. Det har vi ikke endnu. Men I har optrådt i tv sammen. Ja. Og hvordan har det været for første gang, at du skulle ligesom stå sammen med Elisabeth og optræde, når du nu er vant til at styre det hele selv? Jamen det har faktisk været hyggeligt. Ja. Det er hyggeligt, fordi da vi lavede CD'en, vi havde det jo hyldende skægt. Mm. Fordi vi arbejdede, men vi pjattede os. Og vi har jo lavet noget koreografi til vores sange. Vi synger jo ikke bare og står ved siden af hinanden. Vi har lavet noget koreografi, og mens vi har lavet det der, det er blevet rettet til, og det er alt muligt, så har vi jo virkelig, virkelig grint. Og det er jo meget vigtigt også at have det sjovt i alvoren. Og vi synes selv, at vi har lavet en god koreografi. Men hvad har I lagt vægt på der? Har I bidraget noget begge to til det, eller har det været mest den ene af jer, der har sagt, altså, jeg vil sige, at vi er begge to ind over det. Vi snakker om det, og så bliver vi enige om, at du skal ikke gøre sådan, du skal gøre, og så gør vi det. Ikke okay. Også, altså. Vi er ikke skændes. Nej. Jeg tør ikke. Nej, du tør ikke. Du taber godt, det er Chris. Nej, det har været hyggeligt. Det har været hyggeligt. Hyggeligt, ja. Ja. Og vi er heller ikke færdige, Jarin, fordi vi har jo lavet den her fire numre på dansk. Mm. Men det er jo noget med, at vi skal i studiet og lave en CD sammen på engelsk. Ja. Engelsk-tysk. Med også en 4-5-6 nummer på. Er du god til tysk? Nej, jeg spreker ikke deutsch, aber ich verstehe alles. Jeg er god til engelsk. Jeg har boet i England det halve mit liv. Ja, det ved jeg. Ja. Men tysk... Jeg har lavet en enkelt tysk CD. Okay. Og som jeg har på den CD, har både på tysk og på dansk. Okay. Men Elisabeth, hun er en god lærermester, ja, det skal, ja, så det skal jeg nok lære. Ja. Er du blevet spillet i Tyskland egentlig? Med din tyske? Jeg har været optrædet i Tyskland, men så kun lige på den anden side af grænsen. Ja, ja. I nærheden af, hvor jeg bor. Men jeg har ikke været decideret i Tyskland, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om Elisabeth har sendt nogle CD'er ned, hvor jeg er med på. Nej. Men det ved jeg ikke. Men det kommer. Ja, ja. Det hvad? Kommer. Det kommer. Det håber jeg da. Du er jo også selv ude med en julesang på CD, ikke? Ja. Hvad er det for... Er du vant til at lave julemusik? Altså, jeg lavede jo for mange år tilbage, igen mange år tilbage, en CD, jule-CD med Elisabeth. Mm-hmm. Og ud fra den CD, der har jeg så... de er så blevet lidt moderniseret, ja. De sange. Og så er der et nummer derpå, som var meget langsom.
som jeg selv har skrevet tekst til. Mm-hmm. Og den har Henning, det er Elisabeths mand, han har lavet den om til en country musik. Så den er blevet lidt hurtigere, og den er lidt lettere at danse til, nu vil jeg sige. Okay. Der er tre numre her på. Så den er blevet, ja, man kan sige, den er kommet lidt op i, ja. I rytmen. Ja, præcis. Ja. Og de to andre, det er også nu, man kender, det er den der Feliz Navidad, der er på dansk her, og så Når du ser stjerneskud. Mm. Og de er lavet lidt hurtigere, så de er faktisk anderledes end den første CD, vi lavede. Ja. Men det er så den her, og det er faktisk det nyeste, jeg har lavet. Det er den nyeste. Ja. Men her om et øjeblik, så kommer der en anden CD med mig, som jeg har lavet over i København. Okay. Og den er lavet tilbage i sommer, og så har vi ventet med, fordi det er to musikere, de har travlt med deres. Ja. Og de har så med mit samtykke valgt, og jeg får den højst sandsynligt i den her, eller i næste uge, til at lytte til. Og der er en 7-8 nummer på. Og på den har jeg også selv været med til at skrive et nummer sammen med dem. Og den glæder jeg mig også til at komme. Ja. Men det skal også passe på, at det kommer alt for meget på én gang. Ja, det er klart. Det skal være lidt mellemrum imellem. Ja, ja. Så folk lige kan nå at fordøje det, inden det kommer der lidt. Lige præcis. Fordi nu er der kommet den der jule-CD, der er kommet den med Elisabeth og jeg, som ikke er længe siden. Og hvis der så allerede kommer en igen med nogle andre, og så igen med Elisabeth og jeg, det må godt sprede sig. Ja, lige på én gang, tror jeg. Ja. Det er dejligt, men det må godt sprede sig lidt. Vi skal have noget musik på skærmen, og det kommer her. Hvor går man hen og siger farvel? Hvor kærligheden bliver slået ihjel? Hvor kan man mindes det, som var? Og som man ikke mere har? Når kærligheden dør, hvor mange timer har en nat, når man er ensom og forladt, hvor mange tårer har en sind, før det kan lukke lyset ind, hvor mange dage har et år. Når hjertet har et åbent sår, og hvem kan svare, når jeg spørger, hvorfor mon kærligheden dør? Der er en stjerne i det blå, som ingen drømme mere kan nå. Der er en sol, som skinner ned. Her så vi så et klip med Chris Hart, og Elisabeth Schöneberg var faktisk også med. Og Chris, i det nye år, der udkommer der jo faktisk noget mere musik.
Og det er noget, hvor du ligesom har fingeren med i, med Jas. Blandt andet, du har skrevet en tekst til en af hans sange, ikke? Jas var nede og besøge mig, og så en fredag aften, der brugte vi faktisk hele natten på at sidde og lave teksten til et nummer, som så jeg er med tekstforfatter på den. Og den hedder Den hjemløse mand, og den handler om en hjemløs, der står uden for Kvickly og sælger hjem og hus forbi. Og første vers synger jeg, andet vers reciterer jeg, og sidste vers synger jeg. Men der er jeg så med til, og jeg har ikke selv hørt den færdige. Jeg har været over at lave den og indspille den og indsynge den. Så jeg går faktisk og er spændt på at høre den CD, den hele CD. Der er en 7-8 nummer på. Men hvordan har jeres samarbejde så været undervejs? Ja, jeg er jo heldig. Jeg er så heldig. Jeg ved godt, du er heldig, mand. Ja, men det kom i stand ved, at jeg var med i det der program, der hed Danmark har talent. Ja. Og der er mange, der kender dig derfra. Eller Danmark Pop. Ja, der var to forskellige, men jeg tror, det er der popshow. Og der var, i den udsendelse, der var Jas nummer 1, og jeg var nummer 8. Og så tog vi hver til sit, og så havde de fået en forkærlighed for mig, og så henvendte de sig til mig, om jeg var interesseret i at lave noget musik med dem. Ja. Fordi de ville godt lave noget til mig. Og så havde de lavet en, der hed Den største gave. Okay. Og Den største gave handler om mig, og det og min blærede bil, og den handler om, hvordan jeg kører ud landevejen med taget af, og musikken den blærer, og så videre, så videre. Så det er en sang, de har lavet om mig, for mig, til mig. Så den blev udsendt som en single, og det er der to andre numre, der også er blevet singler. Okay. De kommer så med på CD'en også, der er vist 7-8 numre derpå. Okay, ja. Du er jo også ude som konferencier ret ofte. Det og så også er der noget med, at du optræder lidt med dine egne numre, samtidig med, at du også er ude og, som konferencier, ikke? Altså det er sådan, når jeg er ude, jamen det er fordi, jeg er sanger. Så folk forventer jo også, at jeg giver et nummer. Men jeg vil så sige, når jeg er ude som konferencier, så er det jo ikke mig, der overtager. Jeg kommer ud, og jeg starter med at synge, og jeg starter også altid med at være nummer et. Og det er ikke fordi, jeg er bedre end de andre. Det har noget at gøre med, at når jeg er færdig med mit, så er jeg færdig, og så kan jeg koncentrere mig om resten af kunstnerne. Okay. Så det er ikke noget med at gøre, og hverken jeg skal blære mig eller noget. Ikke ret meget. Men så jeg er altid nummer et. Og så starter jeg jo selvfølgelig med en sang. Og når det er færdigt, så koncentrerer mig om de næste, og så fortæller jeg selvfølgelig, hvad... Og der er noget med, at du skal lige sætte dig lidt ind i de her kunstnere, nu når du ligesom skal præsentere. Man er nødt til at vide, hvem man har med at gøre. Det er også. Hvor meget tid bruger du på det? Jamen, det gør jeg faktisk ret meget, men det er jo kun så lidt, jeg bruger, fordi det skal jo ikke dreje sig om mig, når det er den næste. Men jeg er nødt til lige at vide, fortælle lidt om dem, sådan lige nu, hvem de er, hvad de er, hvorfor de er, hvor længe de har været, og hvad de laver og sådan noget. Ja, så det bruger jeg også lidt. Men det er også enormt mange gange i to omgange, så jeg skal jo lige dele nummer et og nummer to, så jeg ikke siger det. Fordi vi gør jo gerne det, lad os nu sige, at der er 7-8 forskellige kunstnere, så gør vi gerne det, at vi synger 2-4 numre, så er der pause, og så starter vi helt forfra med mig igen, og så starter vi forfra. Så derfor er det jo vigtigt, at jeg ved, hvem jeg har med at gøre. Jeg har været ude sted, hvor de ikke anede noget som helst, og det er flovt. Ikke fordi jeg er noget specielt, men man skal vide, hvem der sidder eller står over for dig. Og når de ikke gør det, så bliver jeg en lille smule mopset, fordi det er dit job at vide, hvem jeg er. Ja, selvfølgelig. Jeg ved også, hvem du er, Chris, for du har den her fede bil jo. Den har vi lige været inde på. Ja, lige præcis. Du har nemlig lige nævnt den lidt, ikke? Og det er jo en sportsvogn. Og hvad er det for en, du har? Må man godt reklamere i fjernsynet, det er en Mazda MX-5. Mazda MX-5. Den er ikke til sporbehov og brug. Den er blæret, men der er ingen plads i den. Nej. Der er lige til dig en ekstra person. Og jamen, når jeg har alle mine instrumenter, eller mine højtalere og så videre med ude og optræde, så har jeg ikke plads til andre. Nej. Og jeg siger gerne, der er plads lige til en tandbørste i bagagerummet. Det er jo det. Men der er også noget med, at du er jo lidt kendt for, at der står hard på din nummerplade, ikke? Den forærede jeg mig selv. Ja. Det er også... ved du hvad, jeg manglede jo ikke noget, og så tænkte jeg, du skal have en nummerplade. Ja. Og så, jeg hedder jo, mit rigtige navn er Hartung, men Chris Hart, det er jo det halve af mit navn. Ja. Og derfor tænkte jeg, Hart, det er fint. Ja. Så det er mig, men det kræver jo også, altså folk de forfølger mig på gader og stræder, fordi de skal lige se, er det nu ham? Ja. Ikke også? Og det nyder jeg faktisk, fordi der har aldrig været ubehageligheder, men jeg nyder, når folk kommer ind og siger, vi skulle lige være sikre på, at det var dig. Ja, det er jo nemt at kende den nummerplade. Jamen det er jo det, og det er jo ikke andre, der har den. Nej. Og apropos det der med at blive stoppet på gaden, det bliver du jo ret ofte, ikke? Jo. Altså, er det sådan dagligt?
Jamen, det kommer an på, hvor jeg er, men det sker tit. Jeg er ikke daglig, ikke hver dag, jeg er på gaden, men det sker tit. Mm. Og ved du hvad, Jarin? Jeg nyder det. Ja. Jeg nyder det. Og er det altid bare positivt, det siger altid? Jeg har aldrig været udsat for noget, der var uhyggeligt. Aldrig. Det er fantastisk. Det er fantastisk. Simpelthen. Og selv unge mennesker. Ja. Og ikke så længe siden kom der nogen hjem, hvor jeg bor, og ringede på og spurgte, om det var to drenge på en 15-16 år, jeg har aldrig set dem i mit liv, om de må få et billede af mig, så siger jeg, ja, vi ikke. Så vi tog lige et billede af dem alle tre. Ja, ja. Ikke? Det er jo ikke nyt noget at være en krukke og sige, nej, det vil jeg ikke være med til. Nej. Men, altså, det er jo dem blandt andet, der gør, at jeg får lov til at gøre det, jeg gør. Ja. Det er vigtigt. Men det er jo faktisk også sangere derude. Nu vil jeg selvfølgelig ikke nævne nogle navne, men jeg kender der i hvert fald efterhånden nogle stykker, hvor man kan sige, at det eneste tidspunkt, de er på, det er, når de er på scenen. Så snart de går ned fra scenen, så vil de faktisk ikke tage billeder med publikum. Ja, det er, fordi de vil også gerne have et privatliv. Ja. Og det forstår jeg også godt. Ja. Men man kan også se på folk. De bliver skuffet. Ja, men man kan også se, om man kan nærme sig. Mm. Jeg har jo selv været almindelig engang, og jeg ville jo aldrig, for det første, hvis der var kendt, så ville jeg stille mig, så de kunne se mig, så de vidste, at nu ville jeg godt i snak med dem. Mm. Men jeg ville jo ikke gå hen, hvis du sad og snakker, for eksempel nu vi sidder og snakker, at der kom nogen. De skal vente. Ja, ja. Man skal have lidt pli. Ja, ja, ikke? Men hvis du gør det på en pæn, ordentlig, super måde, så er der ikke nogen, der har noget. Jeg er aldrig blevet, jeg har aldrig rent efter autografer for øvrigt, men jeg er aldrig blevet... Nej, jeg er aldrig blevet afvist. Nej, okay. Men det er jo det der med, at der er altså også folk som i branchen, som siger, okay, det eneste tidspunkt, jeg er på, det er, når jeg er på scenen. Så når jeg går ned fra scenen, så har jeg faktisk nogen til at passe på mig hele vejen, så jeg ikke kommer i kontakt med publikum. Selvom de måske spørger om et billede eller noget, så går jeg videre. Jo, men ved du hvad, jeg synes jo ikke, det kan nytte noget. Fordi de skal jo stadigvæk tænke på, lige meget, jeg vil ikke nævne navne, men lige meget hvem de er, lige meget hvor store de er. Mm. Det er jo publikummet, der gør, at du får lov til at være, hvor du er, om du er stor eller som jeg, ganske almindelig lille. Ja. Det er dem, der gør, at jeg får lov til at lave det, jeg laver. Uden dem, så er jeg ikke noget. Nej. Så kan du synge som en nattergal. Det duer ikke. Du skal være. Jeg har aldrig sagt, at jeg kan synge, Jarin, men jeg er smilende, jeg er imødekommende, og jeg er venlig, og det er så vigtigt. Og du skaber glæde. Ja. Og det er det vigtigste, ikke også? Nu bliver jeg næsten nødt til at spørge dig. Jeg ved godt, det kan være lidt svært, og jeg kender næsten svaret på forhånd, men har der været noget svært i din karriere overhovedet? Har der været noget modgang? Nej. Fordi dem, der bestiller mig til en privat fest, en byfest, et eller andet, de bestiller jo mig, fordi de vil have mig. Mm. Ikke også? Og der er jeg utrolig heldig at få lov. Jeg har lige været for ikke så længe siden oppe i, du ved nok, det er meget moderne, eller inde i øjeblikket, det her med stødt cancer og stødt bryst og alt det der. Mm-hmm. Og der har jeg lige været op på Vejle Stadion for et par måneder siden, det kan jo ikke blive ved med at være sidste uge, men for et par måneder siden, hvor jeg sang for det der stødt cancer. Ja. Og der var rigtig, rigtig mange. Mm. Der hele stadion var fuld. Men jeg nyder det. Ja. Jeg er meget generet, men jeg nyder det. Men apropos generet, har det ikke været en af dine udfordringer, når du skulle på scenen i starten? Det der med, at jo, du var lidt nervøs, fordi du var lidt generet. Jamen, jeg er lidt... altid nervøs, ja. Og det skal du være. Jeg er ikke sådan nervøs, men man skal være, det er spændingsnervøs. Ja. Hvordan bliver man modtaget? Hvordan bliver du modtaget af folk? Så man skal være nervøs. Men i det øjeblik, når jeg er Chris Hart, der står hernede og venter, så er en anden en end ham, der står med mikrofon op på scenen, fordi jeg ved godt, at jeg ikke kan gemme mig bag den, men jeg gemmer mig bag mikrofonen, fordi så går jeg op og håber, at jeg kan det, jeg skal. Ja. Ikke også? Okay. Så der er jeg ikke generet. Så folk siger, at du er ikke generet, men der er jo mange måder at være generet på. Det er jo det. Ja. Du er garanteret heller ikke generet for en prøvesmagning, kunne jeg forestille mig, Chris. Fordi nu er det jo sådan, at jeg har jo taget sådan noget fiskesovs med. Ved du hvad? Og jeg ved, du er en hård mand, så jeg plejer at byde min gæst på et eller andet. Nogle gange er det noget stærkt noget, og nogle gange så er det noget, hvor at man kan sige, at det smager i hvert fald ikke særlig godt. Det her fiskesovs, det skulle faktisk ikke smage særlig godt. Jo, når du blander det i mad, så skulle det jo smage godt. Men at tage det rent, det skulle vist ikke være særlig godt. Hvad skal vi så have det for? Jamen det er for, at man kan måske kalde det lidt en manddomsprøve. Kan vi kalde det? Okay. Er det spiritus? Nej, det er det ikke. Nå, heller ikke. Det er jo bare til... skål. Jamen, skål. Og så må du holde lidt ind i munden, og så se, hvad du siger til det. Skal det dufter i hvert fald ikke særlig godt. Men skål for det.
Det lugter sure tæer. Ja, det gør det nemlig. Det er stærkt. Men jeg synes ikke, det er grimt. Synes du ikke? Nej, jeg synes, nej, det er ikke grimt, men det har en eftersmag, som ikke er... Det er i hvert fald ikke god, mand. Jeg tror, vi skal skylle lidt med noget vand her. Her Chris. Lige når man tager det, så er det ikke slemt. Men det har en eftersmag, som, som sure tæer. Sure sokker eller sådan noget. Det er i hvert fald ikke godt, da. Vi skal have lidt mere vand. Nå, jamen, så har vi også prøvet det. Ja, så har vi prøvet det. Ja. Så må vi gå ud fra, at vi er rigtig mange. Vi kan vel godt kalde det sådan lidt en manddomsprøve, ikke? Det tror jeg. Ja. Nå, dit look. Der er jo ingen, man kan jo sagtens sige, at du har jo et specielt look, og det kan være en fordel, når man er kendt, fordi så falder man ikke sådan lidt ind i mængden af andre mennesker. Betyder dit look meget for din karriere, tror du? Altså, nu er jeg jo tidligere frisør, så jeg går vildt op i, hvordan jeg ser ud. Bosses påklædning og det hele. Ja. Men jeg har jo haft forskellige looks hen ad vejen, ikke også? Jeg har haft meget krøllet, og det var moderne engang, man havde sådan krøllet, og det har jeg også haft. Og kort hår, og i øjeblikket ser jeg ud, som jeg ser ud nu. Men tror du, at det gør, at folk de bare meget let kan genkende dig? Den måde, som du har med det fine hvide skæg og det lidt lange hår. Og... Jamen, jeg synes, det er dejligt, at folk kan genkende dig. Ja, ja. Som I sagde før, jeg har ikke noget imod at blive stoppet på gader og stræder og sådan noget. Nej. Jeg har lige været i København for ikke så længe siden og lavet noget derovre. Og der havde jeg noget tid, så jeg gik ned ad strøget. Mm. Og ved du hvad, Jarin, jeg vokser, når folk henvender sig, fordi vi har da set dig i fjernsyn, eller er du ikke den og den? Ja. Jeg nyder det. Jeg nyder det. Jamen, det var sjovt. De kan bare prøve at lade være. Altså, jeg har jo den modsatte effekt, så selvom jeg er i fjernsyn hele tiden, så kan folk faktisk kun genkende mig, når jeg er i fjernsynet. De kan genkende mig, når de ser mig virkelig. Jarin, er du så ked af det? Nej, det betyder ikke noget, men det er jo lidt sjovt. Men du er også musiker. Ja, men det er selvfølgelig sådan lidt der for sjov, kan man sige. Det der, det var stærkt. Det er stærkt, det må man sige. Ja. Nå, Chris, du er jo... du er på besøg hos Skjold. Det er ham, der filmer sanger, når de kommer og synger nogle dansktop-sange osv. Ja, det er TV Vestjylland. Det er jo det der, der hedder... hvad hedder det egentlig? Det hedder... Jeg kender det kun som Skjold, og det bliver vist i fjernsynet. Ja. Og så er det også på internettet. Ja. Ja. Der har du jo været... Jamen, det er jo helt vildt, så mange gange du har været på besøg hos ham. Det er jo over 1000 gange. Simpelthen. 1200 gange eller jeg sådan Jeg startede noget. I hans udsendelse i Jægerhytten på Nørrebro. Ja. Så i udsendelse nummer 17. Og så har jeg været, som du siger, over i hvert fald 1000 gange. Men, og jeg har været på næsten alle, ikke i begyndelsen, men på et tidspunkt, så har jeg været konfronteret på alle de her shows også. Men hvis man har været så mange gange, så er du jo nærmest på besøg hos ham hver eneste uge flere gange. Tit. Jeg kan da fortælle dig, at han kom der til min fødselsdag, og jeg havde en udgivet en engelsk CD med Elisabeth Sjønneberg, hvor han også kom sammen med sin kone. Okay. Og så har han været en gang igen, så han kommer jo også til os. Ikke? Mm. Han er meget, jeg vil da sige, at dig og sådan en som Skjold, det er sådan nogen, som vi ikke kan undvære. Det er jeg glad for at høre. Nå, jamen det gør jo altså, nu kommer vi i fjernsynet i dit program. Og når man bliver set i Skjold, så desværre, må jeg sige, det har været hele Danmark, der kunne se. Mm. Men så var det jo for nogle år tilbage, hvor de lavede det hele om. Ja, i 2014, og så, hvor det ændrede sig, ja. Og han var jo heldig, han fik lov til at gå videre. Mm. Men han sætter sig kun på Sjælland nu. Ja. Og det er jo trist. Ja. Sådan er der jo så mange regler. Simpelthen. Jeg skal også lige høre, Chris, dit pinligste øjeblik i hele dit liv, det skal vi simpelthen have på tv her i Jarins Corner. Og hvad er det? Hvad har det været? Jeg tror, det var, da jeg var med i det der talentshow, at jeg har meget, meget, meget svært ved at huske teksterne. Mm. Jeg har nu ikke fjernsynet, men når jeg er ude og optræde, jeg har altid mine tekster stående på et nudestativ. Ikke foran mig, men sådan, så jeg kan se det. Ja. Men da jeg var i det her talentshow, jeg kunne den, og jeg kan den, men da jeg skulle bruge den, jeg kunne ikke huske noget som helst. Og jeg havde endda fået lov til nede foran på scenen at have liggende teksterne, som var blæst højt og stort op med bogstaver. Ja.
Og selvfølgelig stod jeg ikke og kiggede. Nej. Men jeg tror også, det var fordi, jeg vidste, der sad nogen, der ville sable mig. Uanset hvad. Okay. Og det, jeg tror, ubevidst gjorde det mig nervøs. Fordi jeg vidste, der sad nogen, der virkelig ikke ville være sød. Normalt så tager jeg mig ikke af det. Nej. Men det gjorde jeg så i det her tilfælde. Og hvordan kan det være? Var det fordi, det var et talentshow eller hvad? Nej, ikke fordi det var et talentshow. Jeg tror bare, det er fordi, jeg vidste, der var nogen, der sad dernede og vidste på og ventede på, at jeg skulle dumme mig. Og det gjorde jeg. Nå. No. Okay. Og det er jeg selvfølgelig ked af, fordi før og efter kunne jeg det. Ja, men det er jo sådan, når man er en offentlig person, så man kan jo ikke styre, hvad der skal ud. Altså, folk kan filme, og de kan jo bruge alt muligt, men man kan vende rundt og sige, Chris, at de overhovedet vil bruge en til et eller andet. Det kan selvfølgelig både være i god mening eller i dårlig mening, men hvis man var fuldstændig ubetydelig, så ville de jo slet ikke gide at bruge en. Men jeg vil også sige, Jarin, til mit forsvar, jeg havde ikke henvendt mig til talentshow. Du ved da, at de var nede hos mig i to dage. Ja, men jeg ved godt. Ja, to dage og filmede min bil. Det var så en anden bil, en Toyota. Og de filmede inde, og de filmede ude og hele byen rundt. Og jeg havde jo sagt nej, jeg ville ikke være med, for jeg tænkte, ikke fordi jeg er for stor, jeg skal bare ikke være med i talentshow. Og de blev ved, og de blev ved, og til sidst sagde jeg, så skidt, okay. Sagde du så, fordi det fik vi nemlig med i et andet program, vi har lavet med dig engang, kan jeg huske. Og det var så fint, det var så fint. Ja. Og jeg er da ikke ked af, at jeg har været med. Nej. Og jeg, ved du hvad, om jeg så var den bedste, jeg ville jo aldrig vinde. Fordi de kan ikke forme mig, som de vil have mig. Nej, jeg skal nok stå på den scene, som jeg vil stå. Ja. Og de skal ikke sige, nu skal du gøre dit, for det skal jeg nok selv. Men Chris, selvom du siger det, så bliver jeg bare nødt til at sige, at udsendelsen er slut, uanset hvad du vil. Det kan ikke være rigtigt. Så jeg må jo sige tusind tak, fordi du medvirker her i mit program, Chris. Det har været en fornøjelse at høre. Tak, fordi jeg måtte komme, Jarin. Det var så let at høre om din karriere fra sidste gang og frem til nu. Så tak for det. Tak for det. Og til alle jer fantastiske seere, i nu en gang, I ved jo, jeg er tilbage i næste uge igen, samtidig samme sted med en ny gæst. Og så må vi se, hvem der sidder i stolen ved siden af mig til den tid. Hold jer nu munter, og pas nu rigtig godt på hinanden. Måske gå over til naboen og give ham eller hende en lille gave. Så spreder man i hvert fald noget glæde. Vi ses. Hej så længe. Nå, Chris. Det gik også godt. Ja, tak. Det må man Men sige. Du er også god til at spørge. Ja. Det er jo lidt af min speciale, kan man sige. Ja, det er jo det. Chris, jeg giver jo godt råd her til sidst. Og det er måske også blevet lidt af mine specialer, fordi jeg er i hvert fald god til at give nogle gode råd, hvor man skiller sig godt og grundigt ud. Altså gode råd kan man jo altid bruge. Ja, det er jo det. Og der er jo faktisk mange her i mit program, som vælger at bruge de her råd, fordi så får de ligesom måske solgt dobbelt så mange billetter, når de er ude og optræde. Ikke? Når du nu skal ind på scenen næste gang, så i stedet for at bare gå ind, som du plejer, så skal du simpelthen lige have en til at lige skubbe dig ud i sådan et kæmpestort papegøjebur, hvor du sidder inde i den. Lige ude på scenen, du stiger ud, og du har sådan en fjerdragt på. Kan du se det? Ja, det er godt. Genialt. Altså folk vil, de vil synes, det er et show i sig selv, ikke? Og jeg vil også vædde på, der er mange, der gerne vil lige ind og høre din musik, og de kommer selvfølgelig, og de vil blive henrygt for det her, ikke? Men der kan måske også komme nogen, der ikke kan lide musik, men de skal bare ind og se, når Chris Hart han kommer på scenen på den måde, ikke? Skal vi ikke skåle for... Det er ikke fordi, du mener, jeg lyder som en papegøje. Nej. Men det er bare det der med scenen, altså, hvor der sker noget, ikke? Ja, skål for det. Det lyder sjovt. Ja. The colors of the rainbow, so pretty in the skies. Also on the faces of people going by, I see friends shaking hands, saying, how do you do?